Ud fra vores problemformulering har vi valgt at tage udgangspunkt i fotografiet som en eksponent for en meningsfuld dialog mellem mennesker i vores målgruppe. Vi skal nemlig have ældre mennesker til at tale sammen. Men som vi ved, er mennesker meget forskellige. Og det gælder måske i virkeligheden især for ældre mennesker. De ældre har alle sammen meget forskellige personlige ressourcer, både fysisk og sprogligt. Men en ting har de dog alle sammen til fælles: deres personlige historie. Vi tror fuldt og fast på, at vi kan få folk til at mødes omkring det at digitalisere det private fotoalbum og fortælle deres personlige historie. Det plejer nu nok at kunne engagere de fleste. Vi har skabt et projekt, hvor man kan digitalisere sine billeder, løsrevet fra computeren, som vi kender dem. Vi forestiller os arrangementer, hvor folk kan have deres personlige fotoalbum med under armen. Altså, vi skal have billederne på bordet. Men lad os gøre det lidt hyggeligt først. Jeg har taget et billede med fra mit personlige fotoalbum. Det er et billede, jeg tog i 1969 af en demonstration i København, og det vil jeg gerne have digitaliseret. Det foregår på følgende måde, at vi lægger vores artefakt hen over billedet, og billedet bliver scannet ind. Derefter bliver billedet forstørret op, så man kan sidde og kigge på billedet samtidig med, at man fortæller historien. Der vil naturligvis være mulighed for at skrive kommentarer til billedet. Det kan være alt fra hvem der er på billedet, hvornår det er taget og fra hvilken begivenhed. Og det kan være ret relevant i forhold til, hvis man vil dele billedet i en større sammenhæng. Vi har besluttet os for at lade vores informanter hjælpe os med at udarbejde en prototype. Det har vi en video af, og den kommer her. Altså, har jeg jo oplevet i mit job, at der er mange ældre, der også mister sproget, i hvert fald deres evner til at formulere sig, og det bliver de ofte meget irriteret over. Og får de så puttet deres billeder frem, ikke, så kan de billeder forløse et eller andet hos dem, som de har svært ved at sige med ord. Jeg kan huske, vi lavede nogle gange det at sige, prøv at fortælle om en helt fantastisk juleoplevelse, I har haft, sådan i en stor gruppe. Ikke? Og der var nogle, så blev de tørre i munden, ikke? Men hvis de havde nogle billeder med, de kunne sidde og diskutere de billeder der, hvad var vores bedste juleoplevelse, ikke? Og så siger man, det bor jeg, vi knalder lige 4 af de bedste juleoplevelser op, så jeg kan se dem. Men de mennesker kan måske ikke få ordene frem, men de har nogle billeder, der viser dem i nogle situationer. Din far, han har virkelig forstået det. Igen. Nu vil du have den listen. Jeg vil have den her. Fordi når jeg bladrer, så er det sådan, så... Gør du det? Jo, det var en knap. Okay. Du skal trykke på. Ja. Okay. Og så trykker man. Og så kommer der automatisk et slags ark op her ved siden af, hvor I så... Jeg kan skrive det så. Ja. Mm. Vi kender faktisk en masse, som stadigvæk ikke er fortrolige, hverken med en skrivemaskine, faktisk, som det hed i gamle dage, eller en computer. Ikke? Så derfor er det vigtigt, at man skal kunne skrive i hånden også. Jeg ved ikke, fordi altså ældre mennesker, det er jo ikke så også mænd alligevel, kan godt være lidt fumlet, tror jeg, med nogle ting, ikke? Vi trykker på den knap hernede, og så kommer papiret op, og så kunne man skalere billedet ned, så det kommer til at ligge sådan. Det er meget bedre. Så har vi også tænkt, at der skal være et tænder- og slukknap. Kig på mig. Men hvor skal den være henne? Vi tænkte på, at den skulle være håndgribelig. Den skulle ikke være digital. Hvor vil I, altså ligesom når I tænder og slukker en iPad. Hvor kraftig er den her? Den er 1 centimeter tyk. Vi tænkte på, at den skulle sidde i en af siderne. Hvor vil det være give mest mening? Der. Er der noget sådan specielt i designet, I vil ud over runde hjørner, I vil have, så I kunne, altså den er måske lidt, vil den være svær at få fat i sådan her, eller er der et eller andet, I synes, I vil kunne, der kunne gøres bedre? Du skal ligesom kunne have fingrene ind under, først så sidder man der hver gang. Ja. Du kan godt hæve det i den ene side hele vejen, så det er lige meget hvor, så ikke du er afhængig af, at du skal lige ramme der midt på. Nå, men det kunne man så gøre i forbindelse med en ramme, for eksempel. Og så lave en falset kant hele vejen under rammen. Som du bare... Det er faktisk virkelig elegant. Ja, det vil være rigtig smart. Jeg synes, jeg kan mærke, jeg kan føle, at der er nogle gode idéer i det her. Altså en af grundstenene, eller noget af det, som genererede den her idé, det var inspiration fra det projekt, som Københavns Museum har, nemlig Væggen, som står forskellige steder i byen, hvor folk kan uploade deres private billeder, eller billeder, som på forskellige måder vedkommende for andre københavnere måske. Og vi havde bare rigtig meget lyst til at få rullet det ud til ældre mennesker, som måske ikke er så IT-kompetente. Og så tænkte vi at holde der op, og er der meget potentiale i forhold til at få ældre mennesker til også at mødes om det her med at uploade deres billeder og fortælle deres historie. Så der er altså
god grund til, at jeg lige smutter over på Københavns Museum og hører, hvad museumsinspektør Sara Girsing synes om vores projekt. Men oplever I måske, at I kunne udfolde det her projekt yderligere? Ja, altså vi kan jo godt se, at der er nogle ældre mennesker, der er rigtig, rigtig aktive superbrugere. Og det er selvfølgelig dem, der også er aktive brugere på nettet på alle mulige andre ting. Men der er jo også en masse, vi aldrig hører fra, og det ville være rigtig rart at få dem med. Altså i England er der mange af museerne, der helt per rutine nærmest arbejder med en målgruppe, som er besværet i forhold til at komme ind og bruge museets tilbud ellers. Hvis et gammelt menneske har oplevet noget helt specielt, for eksempel været med i modstandsbevægelsen, så er det jo egentlig ikke tidstypisk. Det er måske nok tidstypisk, men det er ikke almen. Det var ikke alle københavnere, der var med i, men det vil selvfølgelig stadig være en rigtig relevant historie for os andre. Når jeg sådan umiddelbart fortæller dig, hvad vores projekt handler om, hvad er sådan din umiddelbare reaktion? Så tænker jeg, at det er jo bare det, vi har ventet på. Det er det, vi mangler. Altså, det er jo et skræddersyet produkt til den målgruppe, vi ikke får fat på med væggen. Og hele ideen med væggen er, at alle skal kunne bidrage, så selvfølgelig er det kun godt med ligesom et appendix. Det har eddermame været vigtigt for os, at vores koncept hele vejen igennem har givet mening for vores målgruppe, sådan både psykologisk og socialt. At der ikke var nogen kanter på det, hvor man tænkte, det her, det er sgu ikke nogen, der gider. Og det krav til projektet, det synes jeg faktisk, vi har fået opfyldt.